Så optager vi igen her. Og det er mig her. Jeg har ret brækket ryggen her. Det er John Olsen. Det er del 5 af min skrabelodsvideo. Og jeg simpelthen tager vildt lang tid, og det er jo simpelthen blevet 24 GB. Jeg er simpelthen ved at uploade nu her. Og klokken er ved 21, så lige gør det færdigt, men kameraet løber simpelthen, så jeg nu er det kun lagt op et kvarters tid. Så, men der var simpelthen problemer med, hvad for kamerastativ jeg skulle bruge her. Og det blev simpelthen, at jeg valgte at bruge det her, nu har jeg ikke set videoen. Men det er jo selvfølgelig meningen, men jeg gik i stå her. Midt i det sidste skrabelod her, men der var simpelthen 0 kroner på. Så det ved jeg ikke super god, men jeg skal simpelthen finde ud af, hvordan jeg gør det her rent her. Jeg må tage noget, tror jeg skal have sådan noget sprit og sådan en køkkenrulle. Men den eneste, der var simpelthen lidt penge på, det var 30 kroner. Og den koster 30 kroner, så har jeg faktisk både fået penge tilbage. Men alt det her, det var totalt taber. Men jeg ved simpelthen ikke, om jeg skal købe de her. Selvfølgelig meget en enkelt stor en her, men det er så også sjovere med... Altså simpelthen, jeg kunne få 3 af de her til 20 kroner. Altså som sagt, jeg er glad for, at jeg bare vinder 5.000 kroner, eller... Prøver så ikke at vinde 2 millioner der. Så, men man kan også vinde, jeg tror det er 100.000 til de her. Men jeg tror simpelthen, at jeg skal købe nogle flere af de her små nogle på 20-30 kroner. Det bliver altså hurtigt mange penge. Jeg mener sådan en her, det er jo den, jeg har vundet på her til 30 kroner. Og jeg kunne simpelthen, jeg ved ikke, hvor mange jeg kunne have købt for 110, det er 185. Så 3, 6, 9, 12, 15, 18. Jeg kunne simpelthen have købt 6, 3, 6, 9, 12, 15. Ja, jeg kunne simpelthen have købt 6 af de her, og man kan vinde op til 600.000. I stedet for de 3. Men det er også meget sjovt med det blandet der. Det blev 285, så det er jo fint nok, hvis du lige køber for en 300-400 kroner. Men jeg vil simpelthen lige finde ud af, hvordan jeg skal optage det her. Jeg skal gøre det lidt hurtigere. Det er så mega, men det tager altså mega lang tid. Så kan du se den her, der er 24 felter. Og jeg skal sidde og skrabe og skrabe. Du kan bare se, at det tager 30 sekunder og bare få skrabet. Hver felt, så er det jo simpelthen over 10 minutter, det tager at skrabe sådan en her. Og det er også meningen, at det var simpelthen for at få lidt hygge ud af det, og bare sidde og snakke lidt, hvad man nu havde på hjertet. Og det var meningen, at det skulle bare være sådan en afslapningshyggevideo, hvor jeg sidder og skraber og snakker lidt. Og som sagt, jeg regner altså ikke med at vinde noget, så jeg sidder ikke og bliver sur, hvis jeg ikke vinder noget, fordi jeg regner ikke med det. Men jeg har brugt 285 kroner på lodset, der har jeg vundet nada 0-0 penge. På det der lynlotto, så man vinder simpelthen ikke, man skal næsten have, man skal have 5 rigtige bare for at få 1000 kroner. Jeg mener, der er større chance for at vinde 1000 kroner i det her, end 1000 kroner i, der er kun få, der vinder over 1000 kroner hver uge, og millioner rækker der. Men det var altså ret kikset, jeg ved det godt, det er en kikset video, og jeg har siddet ævlet en helt time for at sidde og en helt times video for at lave 7 skrabelodder, men det er som sagt det er første gang, jeg nogensinde prøver de skrabelodder, og jeg sidder totalt akavet, og det tog vildt lang tid. Men jeg var simpelthen, jeg gemmer de her med, fordi det er første gang, jeg får dem lige tjekket igennem her. Og jeg kigger dem lige igennem, men når jeg skal ned til forhandleren her, så jeg får dem lige bippet igennem her. Det var være ærgerligt, jeg har overset et eller andet der. Så... Altså, det bare kunne være lidt. Men jeg kigger lige på det der. Men det var simpelthen, at jeg løb tør for strøm. Den her, der var simpelthen 0 kroner. Det tog vildt lang tid, jeg skal sidde og tjekke. Jeg skal simpelthen sidde og tjekke. URL, der og et eller andet her. Men hvis der er et bogstav, jeg overset her, så er der faktisk, der er to ord her. Der er big, og der er rev. Og
mangler faktisk, men jeg har kigget der. Der er ikke noget S, kan jeg se. Der er ikke noget I og ikke noget N. S, U og L er der heller ikke. Og I, S, jeg har, jeg synes, jeg har tjekket. Det er også derfor, jeg får lige med den her, jeg får lige bippet igennem her. Og N er der heller ikke der. Og S og L og I og I og nej og S. Så. Men man skal faktisk have tre ord. For et af, men jeg er faktisk ved at være træt nu her. Så jeg vil lige afslutte det her. Jeg ved godt, det er en total kæ. Jeg beklager så meget der. Så, og min harddisk er næsten fuld. Så jeg skal simpelthen have købt den nye 1 terabit. Bliver jeg nødt til at bruge 5-6-7-800 kroner på til april. Eller ja, næste uge. Men jeg kan nemlig, der er så proppet der min harddisk. Men jeg vil simpelthen uploade det her, og I må tak for at se med her. Åh, godt.